skal vi ikke rigtig noget. Jeg tror, muligvis Mathias, han kommer, min kammerat, og så skal vi lige, så vi skulle se ud i skuret og se, hvad du kunne pakke, eller i nogle kasser, som vi måske kunne pakke nogle af alle tingene ned i lejligheden hernede i. Så det er egentlig det eneste, det går på, det er at pakke i dag. Men lad os se, hvor livet fører os hen. Det ved man jo aldrig. Det er altid så spændende. Så er Mathias kommet. Hej. Hej. Du har fundet dig til ret. Mm. Du sidder simpelthen og ser andre spille Rocket League. Mm. Ja. Jeg har en idé til to Spørg Kasper-videoer, jeg vil lave. En, hvor jeg spiller det der slider der, for det skal man åbenbart gøre, det er det nye. Noget, det er lidt ligesom det der Agario, som alle har spillet. Og så en, ja, en Arto-video-agtig, nu når de lukker. Så den vil jeg sætte mig til at lave. Så kan du sidde og spille. Så kan du sidde og se. Nej, jeg kan ikke spille det. Nej, nej. Det vil jeg nok ønske, at jeg kunne. Okay, du ville helst spille det selv. Ja, jeg har stadig ikke prøvet det. Har du ikke prøvet Rocket League? Nej. Nå, okay. Jeg tror bare, det er fysisk. Men du synes bare, det er helt vildt spændende at se på, eller? Ja, når jeg ikke spiller det, bliver jeg sgu nødt til at se det. Det ser rigtig spændende ud. Ja. Jeg sidder lige og redigerer her en Arto-video, jeg har lavet. Jeg kan ikke vise jer det, fordi ja, materialet ligger på... Yes. Og så skyper jeg med... Det er ham fra YouTube. Jeg er syg, dødelig syg. Han dør snart. Jeg synes jeg ikke nok, at du nævnede, hvor meget, at jeg hedder Christian Drastrup, og har en YouTube-kanal med Christian Drastrup. Hedder den Christian Drastrup, hva'? Den hedder altså YouTube.com. Ja, men jeg klipper det ud alligevel, så. Nej, det skal jeg ikke. Hvad hedder det? Så er Mathias her. Og vi har pakket og alt muligt i dag. Ja, og kæft, det var hårdt, mand. Det var ikke hårdt, du lavede ikke særlig meget. Så er jeg færdig med den video, jeg har siddet og lavet på, og den er faktisk op nu, og så er den gjort planlagt til i morgen klokken 11.30, så når I ser den her video, så er den allerede inde på min Spørg Kasper-kanal, så ja. Men den er i hvert fald op og planlagt nu. Så nu kan jeg begynde at lave vlog igen her. Jeg tænkte på, bare lige nu, fordi vi ikke har så meget, vi skal lave lige nu, så tænkte jeg, at jeg kunne svare på et spørgsmål, jeg har fået, og det var omkring... Hvad fanden min tatovering egentlig var for noget. Det her, det er min tatovering. Som I kan se, jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men det er fedtmul, som er i gang med at... Der blev opdaget i, at jeg er gang med at lave noget herværk på mit ben. Graffiti, han er ved at skrive grow up. Og det blev han opdaget i, så han smiler flabet tilbage. Det er min håndskrift, der er der, bare lige så I ved det. Og fedtmule, han har også mellemrum imellem tænderne, ligesom jeg har. Ideen bag min tatovering, den havde jeg faktisk haft i, jeg tror hvad, 2-3 år, inden jeg fik den lavet. Og sådan havde jeg haft ligesom ideen til den, og hvordan den skulle se ud og sådan noget, hvis jeg nogensinde skulle få lavet en tatovering. Og så en dag, der fik jeg muligheden for det og sådan noget, og så tænkte jeg, så får jeg den da bare lavet nu. Jeg havde aldrig vidst, hvor den, jeg vidste ikke, hvor den skulle være henne på kroppen, men så tænkte jeg, så får jeg noget på benen, fordi der kan man også sådan... Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes bare ikke, den skulle på min mave eller sådan noget, hvis jeg endte med at, jeg ved det ikke, blev endnu tykkere, jeg ved det ikke. Men altså, den endte med at være på benet, og det ironiske ved den, det er lidt det der med, at det er fedtmule, der skriver, at jeg skal, du ved, blive voksen, og altså, jeg ligesom jeg skal tage mig sammen og sådan noget. Ja, det ironiske ved det, det er ligesom, at det er fedtmule, der gør det, ham der altid er en fjollerøv selv og sådan noget, så... Det min tatovering egentlig betyder for mig, det er bare, at selvom det kan godt være, at man bliver ældre og sådan noget, men man skal aldrig nogensinde blive for gammel til at kunne lave at være en pjatrøver. Det som tatovering betyder for mig, det er ligesom, at jeg skal huske på, at lige meget hvor gammel jeg bliver, så hvor voksen jeg nu end bliver på noget tidspunkt, så skal jeg aldrig nogensinde blive for gammel til ikke at kunne have det sjovt og kunne tage pis på det hele. Og man ikke skal tage alt for seriøst. Wow. Så ja, det var det, den handlede om. Vi ses i morgen. Hej!